I dag vi skal lære, hvordan vi skal oprette en blogger. Ellers på en anden måde, hvordan vi laver en blogger. Selvfølgelig den blogger, vi skal lave det hos blogger.com, og den tilhører, Google. Og for først i min videoer her i YouTube, jeg skal lære dig, hvordan du kan oprette en blogger. Selvfølgelig det er en gratis blog. Hvorfor jeg har valgt blogger hos blogger.com, fordi der er mange muligheder hos den her værktøj, det vil sige blogger. Du kan også tjene penge på det, og jeg kommer også nok til det. Den her blogger, det er en af mine første videoer, som jeg har lagt her offentligt på YouTube. Og den tilhører selvfølgelig min blogger, som jeg har lige lavet faktisk for nogle dage siden om blogger. Og jeg har lagt utrolig mange tricks, og du kan finde dem her i blogger-dk.blogspot.com. Og vi kan godt se det herfra, det er den her blog, og der står mange skabeloner, eller jeg har lige lagt et par skabeloner, og de er på engelsk, men fremover jeg kommer nok til at oversætte dem til dansk, og der er nogle tricks og nogle værktøjer, og du kan se dem herover. Der er også nogle bedste blogværktøjer, som jeg har lige lagt ind i siden, og der ligger utrolig mange ind. Og selvfølgelig, jeg har også en gratis video. Den er på cirka 58 minutter, og den snakker om blogger fra I til Z, det vil sige, hvordan du opretter en blogger, og hvordan du skaber nogle skabeloner, der passer til din emne, du har, og hvordan du kan også tjene penge på det. Alt er gratis. Det eneste, du skal tilmelde dig ind i mit nyhedsbrev, så får du dem selvfølgelig helt gratis, som du kan se 100% er gratis. Ja, nu går vi i gang med at oprette vores blogger. Det første, du skal gå ind i din blogger, og det første, det du kan lave, selvfølgelig du skal have en konto hos Google, ellers du går ind i login, og hvis du har ikke en konto hos Google, det vil sige Google Mail, så du må oprette dig her, hvor der står opret en ny konto, og trykker du bare på den, og går helt præcis færdig. Det er selvfølgelig på dansk, alt er nemt, der er ikke nogen mærkelige ting, som jeg behøver at forklare dig. Men når jeg går for eksempel i min blogger, så siger jeg, lukker jeg på min brugnavn i Google. Jeg skal lige skrive min adgangskode, og så jeg login. Den siger også, at den vil ikke have det, så prøver jeg en gang til. Ja. Jeg har en blog i forvejen, men jeg skal trykke på opret en blog, som du kan se herover. Jeg trykker på den, og hvis den blog er på et andet sprog end dansk, og du vil have den på dansk, så der er mange sprog. Du kan også selvfølgelig vælge din sprog, du vil have på den, og det arabisk, bengalisk og alt sprog. Selvfølgelig dansk, så siger vi opret en blog. Så vælger du et blogtitel. Hvis for eksempel jeg skal have en blog om biler, så siger jeg for eksempel dansk biler. Og så vælger jeg en domain name, det vil sige et navn, som for eksempel, da jeg har valgt om dansk biler, så skal jeg sige for eksempel Danish. For eksempel, hvis jeg vil have den går det lidt bredt, så siger jeg for eksempel Danish car. Eller kan jeg også skrive
dansk bil. Eller i hvert fald, det skulle være nu der om min titel. Så kontroller bagefter, om den er til, eller om jeg kan få lov til, hvis der er nogen, der har optaget den her navn. Så jeg kan ikke få lov til den. Så siger jeg, som du kan se, der står, den blogadresse er tilgængelig. Så jeg kan godt selvfølgelig bruge den. Når jeg har gjort det, som du kan se her ovenpå, der står et navn eller et ord, som ikke står, eller man kan ikke skrive den helt tydeligt. Så du skal se, om du kan fange det, der står der. Så som der står på mit ENCHEL. Der kommer alle mulige ord her, men det ord, der står her ovenpå, det er den, du skal skrive med. Når du har gjort det, så trykker du på fortsæt. Når vi er på trin 2, og herover vi skal vælge en skabelon. Faktisk dem her skabeloner, det er ikke nogen gode skabeloner, og der er ikke ret mange af dem herover. Du kan se, hvis du vil se skabelon, hvordan ser den ud, som der står herover, vis eksempel på skabelon. Så trykker du på den, og åbner en ny vindue. Skabelonen siger sådan noget. Hvor der kommer dit navn herover, eller blognavn herover, og andre ting herover, og det emne, du har skrevet herover. Eller for eksempel, hvis vi vælger den her, vi kan se den her eksempel. Den siger sådan noget. Men det jeg kan anbefale dig, du vælger bare en af dem. Det er det, man vælger af dem. Fordi jeg kommer på det kommende videoer, jeg skal vise dig, hvordan du kan vælge en skabelon, der passer din emne. For eksempel, jeg har min blog om biler, så jeg kan finde præcis en skabelon, der tilhænger sammen med mine emner. Det er meget nemt at finde dem, og det er helt gratis. Og jeg kan også forklare dig, hvordan, fordi i øjeblikket lige nu, der findes skabeloner kun på engelsk. Så jeg kan også vise dig, hvordan du ændrer, eller oversætter til dansk, alt det kommer på det fremmede video. Jeg har også forklaret på min gratis video, meget tydeligt og meget klart, hvordan du kan gøre det. Når jeg har valgt en skabelon, så siger jeg fortsæt. Nu er vi færdige med oprettelse. Der står også herover, du kan se, den blog er blevet oprettet. Nu vi kan godt gå i gang med at oprette vores blog, eller vores første indlæg. Og jeg skal nu gøre det første i de kommende videoer. Jeg kan vise dig, hvordan du opretter indlæg, og hvordan du sletter, hvordan du ændrer, hvordan du sætter billeder, alt det her ting, det kommer på fremmede videoer. Så tak for din tid, så vi ses på den næste video.